Ledsagerteknik er en måde, hvorpå en synshandicappet kan færdes sikkert og effektivt sammen med en seende ledsager. Hvis både den synshandicappede og ledsageren lærer nogle få enkle signaler og metoder, som de begge forstår, så behøver man ikke hele tiden at standse op og forklare tingene, når man går sammen. Den vigtigste regel, når man ledsager, er, at den synshandicappede holder fast i ledsageren og ikke omvendt. Den synshandicappede tager fat i ledsagerens arm lige over albuen med et gaffelgreb, det vil sige tommelfingeren på den ene side og de 4 andre fingre på den anden side. Håndleddet skal være strakt. Det er ligegyldigt, om ledsagerens arm er strakt eller bøjet, hvis bare armen holdes tæt ind til kroppen, så ledsagerens bevægelser kan mærkes. Ledsageren skal hele tiden være et skridt foran den synshandicappede. Er der ikke plads til, at man kan gå 2 ved siden af hinanden, så sætter ledsageren sin arm skråt ind bagved, og det betyder, at den synshandicappede skal gå ind bag ved ledsageren og strække sin arm, så hun ikke træder op i hælene på ledsageren. Når der igen er plads nok, tager ledsageren sin arm tilbage, og den synshandicappede rykker igen op, hvor hun tidligere gik. Ledsageren standser op, når man kommer til en trappe. Ledsageren viser den synshandicappede gelænderet, hvorefter man går ned. Ledsageren er hele tiden et skridt foran den synshandicappede. Ledsageren standser op foran alle niveauforskelle, f.eks. kantstene. På denne måde advares en synshandicappet om, at hun skal passe på. Ledsageren ledsager den synshandicappede hen til bilen og tager fat i dørhåndtaget og lader den synshandicappede åbne selv. Derefter sætter den synshandicappede sig ind i bilen ved at have en hånd på taget og en hånd på bildøren.